Goddag, anden dag. I dag skal vi have om den sene mellemkrigstid mellem 1. og 2. verdenskrig, og mere specifikt noget politik. Og i den forbindelse vil jeg gerne høre noget om de 3 hovedideologier, der var dengang. Og hvis vi starter med kommunismen, hvem kan fortælle mig om det? Det tager Philip. Kommunismen er en politisk ideologi, så man kan sige, det er en ekstrem form for socialisme, og begrebet blev introduceret i Frankrig i 1940 i en bog, der hedder Voyage en Iquerie, som handler om visionerne bag et kommunistisk samfund. Senere blev det så præget af den tyske socialist Karl Marx, hvor han sammen med Friedrich Engels skrev det kommunistiske manifest. Kommunismen er en ideologi bag et land med planøkonomi, og kommunismen indebærer, at alle deles om landets produktion, og altså alle får samme løn. Virksomhederne er nationaliseret, altså statsejet, og derudover der er gode og dårlige ting ved kommunismen, blandt andet at der er social lighed, men der er til gengæld heller ikke nogen fri konkurrence. Ja, det var meget fyldestgørende, Philip. Det er straight ace. Så vil jeg gerne høre noget om nazismen. Hvem kan fortælle mig om det? Mathias? Yes, nazismen det er en ekstremt højreorienteret politisk ideologi. Den bygger på forhold som nationalisme, antisemitisme og et hierarkisk opbygget samfund med stor indflydelse fra militæret. Nazismen opstod i starten af 20'erne i Tyskland gennem partiet NSDAP, som står for Nationalsocialistiske Deutsche Arbeiterpartei. Det startede som en protest mod Versailles-freden og Weimar-demokratiet, samt ønsker om at gøre op med demokratiet, som vi kender det. Hitler blev hurtigt frontfigur og et ikon for den tyske befolkning gennem hans nye tankegang og retoriske færdigheder. Antisemitismen kom kraftigt til syne gennem jødehadet, hvilket Hitler udnyttede til fulde. Nazismen brød for alvor ud i 1933, da NSDAP kom til magten i Tyskland med Hitler som leder. Det var flot. Kan jeg så også få lov at høre noget om fascismen? Tager vi om den tykke i midten? Yes. Fascismens fader var Benito Mussolini. Fascismen brød ud kort efter 1. verdenskrig og var den ideologi, han styrede Italien med fra 1922 til 1943. Han var leder af PNF, hvilket var det eneste tilladte parti i Italien, og det var selvfølgelig et fascistisk parti. Fascismen afviser demokratiet og mener ikke, at majoriteten er tilstrækkelig til at kunne styre et samfund. Fascismen accepterer menneskets ulighed og mener ikke, at det kan udjævnes ved hjælp af demokratisk stemmeret. Ifølge den fascistiske ideologi er det vigtigt at have en stærk stat, og befolkningens mening og interesser er sådan set underordnet. Krig bliver opfattet som naturlig, og det vil være nationens højeste manifestation. Det er derfor vigtigt at have en stor og stærk hær. Så skal man huske på, sammenlignet med de 2 andre, nazismen og kommunismen, at fascismen ikke har et decideret manifest, men den er blevet bygget på og på hen ad vejen. Ja, velkommen tilbage her efter frikvarter. Så jeg har været ude og lave noget gruppearbejde, så kan I give mig et bud på, hvorfor at de stærkt højre- og venstreorienterede partier vandt frem omkring verdenskrisen? Philip? Jeg arbejder sammen med Frederik, så vi kan bare dele det op. Ja. I 1929 ude på den store verdenskrise. Den økonomiske krise ændrede økonomiske og politiske situation i Europa totalt. Inden 1929 herskede demokratiet i Europa, men det blev lavet om på under krisen. For de lande, der er ramt af en krise, de er nødsaget til at handle hurtigt, og det demokratiet ikke i stand til. Der er mange, der skal igennem beslutningen skal igennem mange. Og det medførte, at der var mange, der stillede spørgsmålstegn ved til de demokratiske partier. Altså befolkningen var yderst utilfreds og ville gøre op med demokratiet. Derfor valgte mange folk at stemme på yderpartierne, såsom nazismen, fascismen og kommunismen. De forhåndværende højreorienterede valgte at gå mod fascismen og nazismen, hvorimod de tidligere venstreorienterede gik mod og støttede kommunismen. Selvom de ydre højre partier, såsom fascismen og nazismen, og de ydre venstreorienterede, såsom kommunismen, var meget forskellige ideologisk, havde de begge to den samme ønske om at gøre op med demokratiet. Efter 1. verdenskrig og under 2. verdenskrig var mange lande i stor økonomisk vækst, på grund af de mange ressourcer, der var blevet brugt.
Nationalismen led derfor i mange... Det er ikke nogen... Det kan ikke nogen... Nej, Jo, bare sig noget. Bare finde videre. hvorfor nu kan vi godt klippe det? Ja, det ser det. Nationalismen led derfor i mange lande, og landene havde brug for en leder som et form for forbillede, som kunne genskabe den økonomiske vækst og nationalismen. Dette spillede en stor rolle for fremgang af yderpartierne, da deres styreformer prægede en bemærkelsesværdig frontfigur. Dette var specielt tydeligt i Tyskland gennem Adolf Hitler. Det var meget flot og fyldestgørende, drenge. Det kunne jeg ikke have gjort bedre selv. Kan I så forklare mig nogle af fordelene og ulemperne ved det tyske socialdemokrati mod nazipartiet? Ja, Ja, Det kan I tydeligvis ikke, drenge, så det må jeg hellere tage selv. Nogle af fordelene ved, at Socialdemokratiet stadig skulle være ved magten, var, at man bibeholder et demokratisk styre. Alle får en stemme, og alle får lige vægt til at bestemme, hvem der skal lede samfundet. Og så er det selvfølgelig også en humanistisk måde, hvor, som sagt, alle bliver hørt. Og noget af det, der kunne tale imod, det var, at Tyskland dengang havde en meget gammel kansler på 84 år, som egentlig ikke var udpræget socialist. Han var tidligere hærfører, så det var ikke den umiddelbare socialist. Men så de havde svært ved at stille et egentligt modkandidatur til Hitler, fordi de kunne ikke sætte andre på den post. Noget andet, der var imod, som vi jo også ved med demokrati, fordi de er sådan nogle kloge børn, at beslutningsprocessen er meget lang, og hvis ikke alle er enige, og hvis der ikke er flertal, og det ene og det andet. Hvorimod, hvis man har nazisterne, så er der bare en, der bestemmer, hvordan det er, og så er det sådan, man gør. Så tingene kan gå lidt hurtigere, og så når I ved, når folk er fattige, så er de desperate, og så vælger man nogle gange det, der så viser sig at være en fejl. Hitler han ville jo frem i verden. Han ville udbrede Tyskland, og han ville udslette dem, der var syndebukkene for krig, eller for... Det kolder vi bare. Det var fint nok. Jeg behøver ikke sige noget. Okay, det var så også